Jo alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne vise jer en lille sjov ting, fordi i dag var det første dag, jeg skulle på UCN, University College Nordjylland, og dertil der fik vi en såkaldt smartbox, smart startbox. Basically, så er det, at det her box her, den indeholder forskellige, hvad står der, real life education, studiestart ting, og lad mig lige prøve at unboxe den. Fordi da jeg åbnede den over ved USN, så blev jeg sådan lidt, okay, sure-agtigt. Og den første, det er studieguiden, som I kan se her, den fik vi også med. Hvor der står sådan en hel masse ting omkring USN og hvem lederne er osv. Og det sjoveste faktisk, det står også omkring, hvordan vi ligesom, det er den her. Hvor der står omkring, hvordan man lærer refleksivt, og hvordan man hjælper sig selv med at blive en bedre studerende, for eksempel med at stå op om morgenen og tage tidligere seng og så videre. Og der står nogle tips og tricks til det. Så det er en ret interessant ting, som jeg måske nok vil kigge lidt nærmere på senere hen. Men det næste ting, jeg synes det var sjovt, det er altså en UCN fidget spinner. Det er altså next level education det her, altså vi kan stå her og sige fuck yeah, jeg er totalt gangster, se her, og det sjoveste, der står UCN på den her, det er ret fedt. Så jeg har fået en gratis fidget spinner. Jeg vil indrømme, at det er sådan lidt det er ikke fordi jeg tænker på at tage på uddannelse bare på grund af en fidget spinner, men nu kan jeg så være smart og så sige, at jeg har lavet sådan en, eller fået sådan en gratis. Nå, det næste, den er også ret nice, fordi den snakker netop omkring de forskellige rabatter og andre ting, man kan få igennem det her. Så jeg får rabat på, at klippe hår til Gigantium. Jeg får rabat på, hvad står der, Sushi Mania, Highway 66, IKEA, Profil Optik. Og så er der fodbold og sådan rabatter, man kan få. Det er ret nice faktisk. Og så kan man også tage ned i gaden. Det er også en anden ting, der er sej. Der står velkommen til Jomfru Anegade, hvor vi får gratis fest på La La Land. Så står der hvad? Værdi 15.000 kroner. Friendcard 10% rabat på 14 bar i Jomfru Anegade. Og det sygeste, det er, at vi har fået 10 entré, 10 drinks inden for klokken 00.30. Så det er altså sindssygt, der står der. Uddeles en drink per gæst. Det vil sige, ankommer du med 5 gæster, udløser den 5 gratis entré. Nå, okay, så man skal tage sine venner med. Så, altså, der er 10 entré billetter her. Ergo, at hvis jeg kan tage 10 af mine venner med 4 gange, fordi jeg har fået 4 af de her. Så jeg kan tage i virkeligheden 40 personer med til den her fest her. Det er faktisk ret interessant. Ja, vil du holde din kommende fødselsdag? Ja, altså, jeg har fødselsdag her den 26. august. Så det er lige før, jeg burde overveje at gøre det her, faktisk. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der bor i Aalborg, men altså, det er lige før, jeg burde overveje at gøre det. Altså, der står der, fri entré for op til 200 personer på Aalborgs første rigtige natklub. Så er der fri bar i en time i husets schusser. Ja, okay, sure. Men det er ret nice, altså vi har fået de her forskellige ting, og så står der hvad? Fishbowl til 100 kroner. Hvad fanden er i fishbowl? Friendcard. Fest for studerende på Heidi's Beer Bar. Så der er rigtig mange gode ting ved at tage på UCN. Wow, ikke? Og det næste, det er en karrierepartner A-kasse CA for højt uddannet i erhvervslivet. CA.dk. Så er der lidt reklame for dem. Så er der sådan en kuglepen, jeg lige har fået fra dem. Og den sidste ting, det tænker jeg også lidt sådan, jeg forstår ikke, hvorfor jeg har fået Nestle Gold Organic. Altså, jeg ved ikke, om det er meningen, at jeg skal drikke kaffe, men altså, I don't get it. Men det er en smartbox, og jeg synes, det er ret sjovt. Og der står også hvad, det står på engelsk og dansk. Følge betingelser gælder for alle værdibeviser og gavekort, fri billetter og rabatkuponer i æsken. Der er tale om tilbud til modtageren, som denne på ingen måde er forpligtet til at benytte. Alle har en pålydende værdi på 0 kroner, så jeg kan ikke ombytte det. Sådan er det. Men jeg synes, det er ret sjovt at få sådan en smartbox. Men vi fik en introduktion til UCN og hvad det handlede om og så videre. Og jeg synes faktisk, det er ret fedt. Og faktisk, lad mig lige vise jer noget. Fordi nu har jeg set stolen, ikke? Det er sammen med min mor, hvor jeg ligesom sidder ned og så
spiller computer. Så der er det mit setup faktisk. Jeg har min setup lige her. Setup. Sådan to skærme, og vi har computeren hernede, og så har vi en keyboard og random mouse. Altså det er ikke fordi det er specielt forskellige ting, men det er sådan det fungerer. Så, men det var bare en sjov video. Det var bare en hurtig video jeg vil lave. Igen, jeg kommer til at lave flere forskellige videoer omkring UCN og deres fag og så videre. Men det var bare en sjov video jeg vil vise jer. Så keep on spinning guys. Peace.